Jeg er her sammen med Olli og Ludvig, mine to katte, som Anders Brandt så sødt valgte at snakke om i fjernsynet. Og jeg har lovet at teste den her app. Hov, den her app, Human to Cat Translator, for at se, om den simpelthen virker. Og I har stillet spørgsmål på Facebook til mig, som jeg kan stille videre. Og Jonathan spørger, hvor mange liv har du tilbage? Det synes jeg egentlig også er interessant i forhold til, hvor længe jeg skal gå og fodre ham. Men lad os lige tjekke, om han selv er klar over det. Hey Olli, hvor mange liv har du tilbage? Er du vågen? Olli er tydeligvis ikke interesseret i at snakke om døden lige nu. Det er også måske lidt morbid her om morgenen. Men Sandra spørger, ville katte i virkeligheden vælge Whiskas? Der spørger jeg sgu ham den unge derovre. Det kan være, lidt mere snaksalig. Hej Ludvig. Vil du i virkeligheden vælge Whiskas, hvis du kunne vælge? Ja, ungdomsløvsind. Han gider heller ikke snakke. Nå, vi tager fra Katarina. Hey Olli, hvad render du rundt og laver om natten, når jeg sover? Har du brugt dit liv? Hallo, er du vågen? Igen, ikke de store interesse i at svare. Nå, nu skal der sgu vaskes. Lyd ved at være vågen lidt. Så vil jeg da benytte lejligheden til at stille et spørgsmål fra Sebastian, som spørger, hvad vil du helst? Lyd ved drukne eller begraves levende? Et lettere morbid spørgsmål, men altså, sådan er livet. Man må jo også lige forholde sig til, at vi skal herfra. Jeg tror bare, at Ludvig er mere interesseret i at vaske sit venstre ben. Jeg tager en sidste. Sofie spørger, hvilken er din yndlingsapp? Og nu spørger jeg sgu jer begge to. Drenge, hør lige efter. Hvilken app er jeres yndlingsapp? Ja, jeg tror, vi har svaret der på, om hvorvidt den her Human to Cat Translator virker. Nu skal jeg ikke sige, okay, ja. Jeg skal ikke kunne sige, om det er fordi, det er danske katte. Og den her app er jo udviklet i England. Det kan være, den oversætter fra engelsk til kattisk. Og så bliver det jo formentlig en lille smule skævt i forhold til udtale. Det kan være, det der gør, at de ikke rigtig reagerer. Men i hvert fald her den store test afsluttet på Facebooks vegne. Cat, Human to Cat Translator, den får karakteren 2 ud af 10.